Vælg alle de forhold, der bliver beskrevet af den her ligning. Y er lige med 7 8. dele x. Lad os nu først se på forholdene. Forhold A. En buket med 8 blomster koster 7 dollars i Flores blomsterhændel. En buket med 12 blomster koster 11 dollars. Ligningen beskriver forholdet mellem antallet af blomster x og prisen i butikken Y. Det er den første opgave x er antallet af blomster i buketten, og y er prisen på buketten. Når vi får 8 blomster, er prisen 7 dollar. Så er prisen 7 dollars. Når vi får 12 blomster, så er prisen 11 dollars. Lad os så se, om forholdene er ens. Ligningen siger, det skriver jeg lige her. Y er lige med 7 8. del x. Og lad os prøve at udregne 7 8. dele x. 7 8. dele gange 8, det er lige med 7. 7 over 8 gange 8 er lige med 7. Det passer altså. x er 8, og så er y 7. Indtil videre ser det rigtigt nok ud. Og lad os nu se på 7 8. dele gange 12. 7 8. dele gange 12. Vi dividerer både 12 og 8 med 4. Det giver 7 gange 3 over 2. Det er 21 over 2, som er lige med 10,5. Hvis 6 er 12, er y altså 10,5. Vi får dog at vide, at prisen er 11 dollar. Her passer ligningen altså ikke det er ikke samme forhold. Her er y ikke lige med 7 8. del x, så den her opgave udelukker vi. Nu kan vi gå videre til opgave B. Der er udsalg med 12,5% rabat på alle varer i en tøjbutik. Ligningen beskriver forholdet mellem en vares pris før rabatten og efter rabatten. Vi får altså opgivet en procent her, Ligningen her er skrevet med en brøk, og lad os derfor omskrive det her til en brøk. Hvis vi gør det, så kan vi se, om der er en sammenhæng. Og måske kan vi så lave en ligning og se, om det passer. 12,5 procent er det samme som 12,5 over 100. 12,5 procent er det samme som 12,5 over 100. Hvis vi ganger både tæller og nævner med 10, får vi 125 over 1000. Og lad os se, om vi kan forkorte det. Vi kan forkorte det med 125. Så bliver, så bliver tælleren 1. Og nævneren bliver 8. 8 gange 125 er lige med 800 plus 200, som giver 1000. Det er altså en ottende del. Det passer altså, at der er en rabat på en ottende del på alle varer i butikken. Ligningen beskriver forholdet mellem en vares pris før og efter rabatten. Og hvad betyder det? Prisen efter rabatten skal være lige med prisen før rabatten minus selve rabatten. Det er altså minus en ottende del af den oprindelige pris. Hvad er x minus en 8. del x? Hvad er 1x minus en 8. del x? Det er lige med 7. 8. del x. Forholdet er altså magen til den her ligning. Prisen efter rabatten er 7. 8. dele af den oprindelige pris. Opgave B passer altså til ligningen. Forholdene stemmer over ens. Men lad os nu se på C. Så tager vi orange her. En indgangsbillet til en paintballbane koster 7 dollars. Med i den pris får man 8 paintballs. Hver ekstra paintball koster 1 dollar. Ligningen beskriver forholdet mellem antallet af paintballs x og prisen y. Lad os se nærmere på det. Den lille den her oppe. x er antallet af paintballs, y er prisen på dem. Og vi skal se, hvad 7 8. del x er lige med. Vi skal se, om det er lige med y. x er antallet af paintballs. Vi får 8 paintballs for 7 dollars. Og 7 8. dele gange 8. Og det er netop 7, så det passer altså ind til videre. Y er lige med 7 8. dele x lige nu. Lad os prøve med den næste information. Hver ekstra paintball koster en dollar. Hvis vi køber en paintball mere, så har vi 9 i alt, og så skal vi betale 1 dollar mere vi skal betale 8 dollars i alt. Hvad er 7 8. del x nu? Vi skal udregne 7 8. del gange 9. Vi behøver ikke engang regne det ud. Det er omtrent 63 8. dele. 64 8. dele, det er 8. Det her er altså lidt mindre end 8. 8 er dog ikke lige med 63 8. dele. Y er ikke lige med 7 8. dele x nu. Ligningen passer altså ikke til hele opgaven. Okay, lad os se på den sidste. Linjen skal passe på grafen. Lad os se, om y er lige med 7 8. dele x her på grafen. I så fald skal y altid være 7 8. dele af x. Det er lettest at se på at x er lige med 8, så skal y nemlig være lige med 7. Når x er 0, er 7 8. Dele af 0 lige med 0. Når vi har en linje, og den går gennem punktet 0,0, så er der tale om et proportionelt forhold. Forholdet mellem x og y er altid det samme. Forholdet mellem x og y er altid det samme. Og derfor ser det rigtigt ud. Forholdet mellem x og y er 7/8. Vi kan også se på andre punkter. Forholdet mellem 3,5 og 4 er det samme som forholdet mellem 7 og 8. Opgave D med den her graf passer altså til ligningen. B og D er dermed rigtige.